Kaptajnen og hele skibets besætning byder alle vores gæster velkommen ombord på Express på turen til Rønne. Om et øjeblik viser vi skibets sikkerhedsvideo, og derfor venligst øje med tv-skærmene. Vi gør i øvrigt opmærksom på, at ophold på vogndækket under overfarten ikke er tilladt, og bagage, der medtages i passagerområderne, må ikke forlades i længere tid uden opsyn. Vi ønsker alle en god og behagelig pause her ombord. The captain and the crew welcomes all our guests on board the Express One on the crossing to Rønne. We will now show you the ship's safety video. We therefore kindly ask you to pay attention to the TV monitors. Skibet er i havn om få minutter. Vi beder pisterne om at gå til bilerne, og venligst huske på, at rygning ikke er tilladt bilerne og på vogndækket. Start venligst i motoren, før besætningen giver tegn til at køre i land. Husk at medbringe bagage og øvrige ejendele, inden skibet forlades. For vores gående passagerer er der adgang i højre side bagerst set i skibets sejlretning. Tak fordi du rejste med på Bornholmslinjen. The family will arrive at the harbor in a few minutes. We kindly ask the passengers to go to their cars. And please keep in mind that smoking in the cars and on the car deck is not permitted. Thank you.
Thank you.